Skal du til at plante nye rabarberplanter, så er det her i efteråret, der er det bedste tidspunkt at gøre det på. Jorden er stadig lun efter sommeren. Jordfugtigheden den er høj, og planterne de er dvale. På den måde så kan du lade planterne stå stille og roligt hen over vinteren og etablere sig. Du skal dog stadig være opmærksom på, at du skal vente halvanden sæson, før du kan høste af dine planter. Har du ikke nået at plante dine planter i efteråret, så kan du også godt nå at gøre det i foråret. Der skal du bare være opmærksom på, at planterne har brug for lidt mere kærlighed og vand. Og så skal du vente to sæsoner, før du kan høste af dem. Nu planter jeg her i et eksisterende rabarberbed, fordi jeg ønsker nogle nye sorter. Jeg sørger for at holde en afstand på cirka en meter til de eksisterende planter, da rabarber fylder godt, når de gror op. Er du ude i at skulle anlægge et helt nyt bed, så skal du sørge for at vælge en placering, hvor rabarberne får rigtig godt med lys. For rabarber trives bedst med lys. Rabarber gror fint i stort set alt slags jord, men den trives allerbedst i en god, veldrænet og næringsrig jord. Så tilsæt eventuelt lidt kompost i jorden, hvis du vil være helt sikker på at give de bedste forhold til din rabarber. Alternativt så kan du tilsætte lidt kunst- eller organisk gødning i foråret. Inden du planter, så kan det være en god idé lige at lade planten trække godt med vand fra en spand med vand. Det gør vi for at være helt sikker på, at rødderne ikke tør ud, når vi planter den ned i den her ellers lidt tørre jord lige nu. Mens min plante står og suger vand, sådan en 5-10 minutter, så kan jeg jo plante en af de planter, jeg har fået forærende i stedet for. Den her det er en gammel plante, der er gravet op og blevet delt. Og man kan se, der er et flot skud her inde i midten. Og når vi planter den, så er det enten, at det er en ny plante eller en eksisterende plante, så gælder det om, at det ikke bliver dækket af jord. Så det skal stå i samme højde, som det øverste af jorden har været. Vi placerer planten i hullet, og så fylder vi bare jorden rundt om og trykker godt til ned mellem rødderne. Efter plantning, så sørg for at give en god shot vand til rødderne, så det bliver godt fugtet op. Og så sørg for at vand igen, når det begynder at blive forår. Hold jorden omkring planterne fri for ukrudt, så du undgår konkurrence fra andre planter. Og så igen, lad være med at høste fra dine planter det første år. De har rigtig godt af at stå og etablere sig, før du begynder at trække rabarber.